Det skal vi helst være. Ånden i glasset. Forsøg 2. Forsøg 2. 8. september. Stadigvæk. Det vil gerne snakke med Klokken nogen. 22.35. Det vil gerne snakke med nogen. Giv os a fucking on. Spirit, man. Spirit. Er du bange for, hvis glas springer man, når du sætter kraften om på en sted? Ikke? Tror man skal slutte. Tror du, han er bange for at komme herhen? Altså ånden. Vi skal gemme ham sådan. Det er slukket. Nej, jeg tror, det er Man skal tage den ud. Er du sikker? Ja. Det stod der i hvert fald. Fordi røgen skal være derinde. Det er jo røgen, der kommer frem der jo. Nej, men den sagde, at man skulle tage lys ud af i går. Inden der kommer over ud. Der skulle ikke komme meget røg. Men vi kan godt lade den blive derinde nu. Og så prøve. Det skulle vi prøve. Så skal vi starte igen. Hvorfor? Det er godt nok i næsen. Det går ind i næsen. Okay, prøv igen. Vi prøver det igen. Så vi lader den være derinde. Altså alvoren. Vi skal bare have kontakt igen. Kom on. Vi skal bare røge. Ja. Det skulle du ikke have gjort, men nu tror jeg, det blev en besætter i ånd. Jeg er ikke en skid på det. Okay. Jeg tager. Ja. Hvor Du skal se. jeg tror på den. Jeg tror på den. Hvor var den? Jeg skulle gå til ud. Men du skal ikke se, mand. Nej, men det er sådan nu, jeg venter på, du siger. Har vi kontakt med nogen? Har vi kontakt med nogen? Du skal også sige. Jeg tror på den. Har du kontakt med nogen? Har vi kontakt med nogen? Fucking lort. Helvede, eller hvad? Kan vi ikke få nogen fra Afghanistan, eller ikke godt, eller sådan noget? Nogen? Der er ikke nogen. Har vi kontakt med nogen? Er det en god one? Well, det er ikke en skid, mand. Det passer ikke skid, mand. Vi kan her med... Vi har en teori. Vi har en teori. Ånden, han er bange for mennesker. Ja. Og det er nemlig fordi, vi har lidt rødt cola. Vi har drukket cola. Nej, nu skal du have. Seriøst, jeg har en teori. Jeg vil lige det går. En ånd, det er ligesom luft, det går. Det er det, jeg har fortalt dig. Ja. Det går. Du kan ikke røre den. Nej. Hvordan skal den kunne få glasset til at bevæge sig? Det kan den jo ikke. Den skal kunne røre ved glasset for at det er energi i luften. Så kan du, hvis det er sådan, så må du kunne gå rundt og hele tiden blive på stød og sådan noget. Hvis der er så meget energi, at den kan bevæge glasset. Og bevæge 2 fingre, der står og presser på den så meget. Der er ikke nogen. Jeg mener, jeg føler mig, at jeg findes ikke nogen. Selv hvis der er nogen, så kan de komme i kontakt med. Så han er bøsse. Han skal få pulet. Han er ikke med i Gypsy Gang. Fucking Mojo. Han er ikke med i Gypsy Gang. Han er ikke med i Gypsy. Nej. Han skal få pulet. Han blinger med det. Det var forsøg nummer 2. Tak for jer. Tak for altid. Altid. Vi laver lige sådan en her. Det bliver skudt.